Halløjsa alle sammen, og velkommen til Tossetriven. I dag er det bare mig. De to andre kunne ikke. Vi har nummer 1, som er Magne, og han har et arbejde, han skal passe, så han skal meget tidligt op i morgen. Jeg vil tage pt. Den her video på 23.12, så det fandt nok, at han lige skal i seng. Han skal op på sådan 6 timer, tror jeg. Anyway, og så Lønge, han skulle også i seng, tror jeg. Han skal også et eller andet i morgen tidlig. Men så det er bare mig, Grille, eller Christian, jeg kalder det vores videoer. Det her, det er bare for at introducere os og vores kanal, og egentlig sådan, hvad pointen er, hvad vi har tænkt os at lave. Og så kommer jeg bare til at spille noget op i mellemtiden, så bare for hyggens skyld. Anyway, jeg jabber lidt for meget allerede nu. Jeg har allerede jabbet et helt minut. Anyway, så Tossetriven er en kanal, mig og min fætter og min gode ven Lønge har lavet. Vi er 3 stykker, som bare hygger os med noget gaming. Meget af det står i vores beskrivelse, så vi, som sagt kommer vi primært til at spille noget Overwatch, eller apropos Lønge, men så kommer vi til at apropos spiller vi noget mere mest Overwatch, eller Roblox, som jeg gør lige nu, eller Sea of Thieves, eventuelt andre spil. Mange af dem vil jo ligesom stå nok enten i vores titel og vores beskrivelse, og der vil være links til dem og sådan der. Men vi kommer egentlig bare til at hygge os, og så optager vi en time eller 2, og så klipper vi det sammen til et eller andet spændende, et eller andet hyggeligt spændende, som vi synes er meget sjovt, som I kan få lov til at se. Og siden vi alle sammen har, Magne har et job, og mig og Lønge, vi studerer. Vi er begge to på en STX, så vi har ligesom noget at tage os til. Og derfor kan vi ikke garantere, at der hele tiden kommer video ud. Vi uploader sådan, når vi føler for det, eller og vi vil jo gerne sørge for, at videoerne er i nogenlunde kvalitet, og så derfor kan der gå lang tid. Vores plan er at uploade en video tirsdag morgen tidligt, cirka klokken 7, kommer der en ud. Og det i dag, jeg optager det her på en mandag den 22. Så i morgen tirsdag den 23. kommer vores første video ud, som jeg har brugt rigtig mange timer på at redigere, og thumbnailet er lavet Lønge. Og det er egentlig en part 1. Jeg arbejder for meget. Anyway, vores kanal går egentlig ud på, at det er også 3 drenge, der bare hygger os og spiller nogle spil, og så klipper vi det sammen til noget, vi synes det måske kan være sjovt at kigge tilbage på. Noget som vi måske også håber, at vi synes det er sjovt, og kunne følge med på vores rejse i velkommen til at komme med feedback på videoerne, om der er noget redigering, I synes, der kunne være bedre, eller noget, der måske ikke behøver at være med. Eller hvis I synes, en livestream kunne være meget underholdende, må jeg også gerne sige det. Eller hvis der er spil, eventuelt. Jeg ved godt, vi er meget små på YouTube, men det skader jo ikke noget. Og så er det bare på hyggens, så der kan måske gå en uge, 2, måske en hel måned, for vi uploader en video til en mere. Men det finder vi ud af. Udover vi lige skal op til videoen, skal vi jo også skal lige redigere, skal kigge igennem, om vi overhovedet synes, de er sjove nok, eller værd at kigge på, eller værd at sende ud. Jeg håber, at nogle af jer vil følge med. Vi kommer til at lære os lidt længere hen ad vejen, tænker jeg. Nu har jeg også sagt lidt om os, at mig og Lønge går på STX. Og så dem af jer, der måske gerne vil vide det. Jeg går PC i 1. G, starter i 2. G her efter sommerferien. Og Lønge, han er 2. G og starter i 3. G her efter sommerferien. Og så har vi Magne, som arbejder. Så det er lidt om os. Senere hen kunne vi godt tænke os at få noget facecam på, så I kunne lære os at kende. Det kan også være, at vi snakker lidt mere om os selv. Men jeg ved ikke, om der er så meget mere at sige. Hvis I tilfældigvis har spørgsmål, så er I velkommen til at stille dem nede i kommentarfeltet selvfølgelig.
Vi har også planer om at starte en TikTok, som I kan følge, som ligger i beskrivelsen. Og så hvor vi oplever nogle af de sjove øjeblikke. Ja, og så håber jeg bare, at vi ses en anden gang. Og at I kommer til at nyde vores videoer. Og håber de gode feedback. Og jo, sådan en lille ting. Det kan godt være, at vi spiller med nogle venner. Så får vi nogle af dem med på. Som gør noget i sine nogle spil. Det kan være noget Roblox, det kan være noget Sea of Thieves, noget Overwatch. Det kan være nogle forskellige ting. Vi optager måske noget af det. Og så ting vi ikke optager. Men altså, det finder vi ud af på vores rejse. Så den håber I er med til at følge. Og så må vi se, hvor committed det er til den her. Og så håber jeg bare, at I ikke bliver alt for ked af det. Altså alt for træt af at kigge på mig. Og at de næste par videoer bliver fantastiske. Jeg har brugt mange timer på den video, der kommer ud i morgen. Som en lille spoiler. Det er Roblox. Det er noget FNAF Co-op. Det er måske, så behøver jeg nok ikke at sige mere. Så det skal I glæde jer til. Og så ses vi bare i en anden video, forhåbentlig. See you later, alligators.